Vi skal til Kolding i dag og have indspillet en rap. MC No her er født. Men først så skal vi ind i den super hemmelige komikkælder. Wake up, daddy son. Vi skal få noget tøj. Vi claimer 37 Nexø. Alvorligt. Jeg har lavet en rap. Det startede med at være en joke, fordi at LOC han begyndte at lave stand-up. Og så inviterer han også selv lidt til det i et radioprogram. Der er nogen, der siger, at du kom lidt til det, så beder dem om at lave en sang. For mange år siden, der var jeg kæmpe LOC-fan, og jeg var til koncert, og jeg havde en backstage-billet, ikke? Han dukkede aldrig op, det møgsvin. Så jeg har båret den af lige siden. Jeg har brændt alle mine CD'er, og har solgt dem. Jeg har gemt nogle billetter, ikke? Fra den gang. Og jeg tænkte, en eller anden dag, så skal jeg nok møde ham. En eller anden dag, så skal jeg nok få ham til at skrive på min billet. I believe in manifestation. Og nu er det griner, at han er begyndt at lave komik. Så nu mødes vi jo, kan man sige. Fordi vi hænger ud, men altså, vi kommer de samme steder. Mit indre barn glemmer aldrig. Så jeg lavede en rap simpelthen. Dedikeret mit whiteboard. It's payback time. Vi skal have fundet tøj, og så skal vi til Kolding. Så er vi i Fredericia, og her har jeg et lille lifehack til dig. Hvis du gerne vil spare 20 kroner med en orange billet, så kan du altid lige se, om du ikke kan tage et enkelt skift. Og så får du også en orange billet. Det eneste, du skal gøre, det er at hoppe ud af toget og ind i et andet tog. Og stå på Fredericia station og vente en time. 1 hour later. Hvor er det, vi er nu? Er det UC? Syd. UC Syd i Kolding. Jo, MC No her er født. Ja. Jeg kan høre mig selv i hvert fald, med knas på toppen. Prøv at sige noget på et slag. Går i blå habit og billeder bløder på havning, tuner knuller om døren og kører stive om aftenen. Men det lyder stadig som om, den er lidt rusten. A little longer than a few minutes later. Okay, nu kan jeg høre mig selv godt. Vi kører. Liam, prøv at høre. Du er hverken sjov eller morsom. Dine jokes er lige så dårlige som et håndjob fra din mors hånd.